Du skal have nogle forskellige farver krudt, så er det ligesom at gå i Tivoli. Du måske det fyrværkeri. Ja, det er fint. Det er kommer videre med meget lys ud af den. Det er en selv, ikke? Du har det må være det billigt. Det er sådan et brødligt posten. Så er der forskellige kongeheder i den. Sådan er det med motorsøg.